med dig. Jeg kan gøre på min egen grund, hvad jeg vil. Jeg graver hul til en flagstang. Til en flagstang? Ja. Er du klar over, at det rager mig i allerhøjeste grad? Så. For med den vind, der blæser her i landet, så flager du altid ind på min grund. Kom så, brudepar. Så skal I ind og danse. Ej, er du tosset. Åh, Knud. Hele mit liv har jeg drømt om at komme til at danse brudevalsen. Og nu sker det. Du, var det ikke snart på tide, at vores Anne-Marie og jeres Jørgen blev sådan rigtig rent forlovet? Jo, hvad er det holder? Holder? Hvorfor i alverden skulle det ikke holde? Nej, lad mig være. Nej, lad være med at skabe den. Det manglede der bare. Nej, slip mig, jeg vil hjem. All right. De får deres vilje. Lad de jo gå hjem. Åh, du har da også været ung og forelsket en gang, ikke? Mig? Hvem skulle jeg være forelsket i? I mig. Hvad sagde du der? Nå, jamen, så passer det vel også. Nej, det går ikke. Nu er Svendsen igen fire takter bagefter. Hvad er det, siger lave? Er I blevet syge piger? Nå, det er en camouflagedragt, hvis du endelig vil vide det. En camouflagedragt? Ja. Hvad skal I bruge den til? Vi skal være en hest. Så når jeg er forlovet, så er jeg forlovet, så går jeg ikke ud med andre piger. Er du forlovet? Det anede jeg ikke. Jamen, så er det på tide, du får det at vide.